Så skal vi til at arbejde med lys, og det jeg har gjort her, det er, at jeg har en lyskasse stående her, og jeg har et lille spejl stående herovre. Imellem det har jeg et stykke papir, hvor jeg har tegnet en linje, og linjen den er sådan, at den står vinkelret på spejlet, så der er altså 90 grader i den her vinkel her, og 90 grader i den der vinkel der. Det vil sige, at når jeg sætter et lille skjold foran lyset her, så kommer lyset til at ramme denne her streg hen imod spejlet, og lyset bliver kastet direkte tilbage igen. Det er det, vi kalder refleksion af lys, og refleksion af lyset, det er sådan, at når lyset kommer sammen med indfaldsloddet, og det er den lige streg her, der ligger vinkelret på spejlet, ja, så vil der komme direkte tilbage igen. Hvis det er sådan, at jeg ændrer min vinkel i forhold til indfaldsloddet, det vil sige, at jeg nu gør sådan, at jeg kører den lidt til venstre her, så vil jeg se, at lyset det bliver tilbagekastet mod højre. Det er sådan, at den vinkel, hvor lyset går ind imod spejlet i forhold til indfaldsloddet, den vinkel vil der også være på den modsatte side i forhold til udfaldsloddet, og det vil sige, at indfaldsvinkelen er lig med udfaldsvinkelen. Det vil sige, at vi har en regel her, refleksion indfaldsvinkel er lig med udfaldsvinkel i forhold til indfaldsloddet. Vi skal kigge lidt på linser nu, og brandpunkter, og på spejle, parabolspejle. Og det første jeg har, det er en spredelinse. Så har jeg en samlet linse og en samlet linse og et parabolspejl. Det vi skal prøve at kigge på, det er hvordan lyset opfører sig, og derfor så vil jeg sætte sådan en lille gitter for her, så jeg får en samlet lysstråle. Den kom der. Hvis jeg sætter en spredelinse ind foran, så vil jeg kunne se lyset sprede sig. Sætter jeg ned foran keglen, og vi kan se, at det den kommer ned foran, så bliver lyset spredt lidt. Jeg kan prøve at trække den op og ned. Så kan jeg se, at det bliver spredt en lille smule med en spredelinse. Lyset kan samle sig med en samlet linse. Se, lyskeglen bliver samlet, og endnu mere ved denne her. Vi kan også se, at lige her, der samles lyset et sted. Det bliver mere kraftigt lys lige på det område der, fordi at lyset samles i et brandpunkt. Brandpunktet har denne her også. Ligger bare væsentligt længere ude. Hvis vi kigger på et parabolspejl, så kommer lysstrålerne ind og rammer i spejl og bliver tilbagekastet. Det bliver tilbagekastet ind i midten, og det vi kan se, det er, at der også dannes et brandpunkt her. Hvis vi kigger på, hvad der egentlig sker ved en samlet linse, så sker der det, at vi holder lyset ind her igennem en samlet linse. Den optiske akse, det er den linje, der går igennem midten af linsen her, vinkelret på linsen. Vi ser, at lysstrålerne rammer samlet-linsen. Dem, der er yderst, de bliver bøjet indad, og dem, der ligger på den optiske akse, de fortsætter direkte igennem. Alle samles i et brandpunkt, der kaldes F. Den afstand, der er fra linsen og til brandpunktet, kalder vi brændvidden. I forhold til en spredelinse, så har vi også lyset komme her. Og det vi siger, når vi har en spredelinse, så har den i princippet også et brandpunkt. Men da lyset bliver spredt herovre på denne her side, når lyset kommer her, så bliver det spredt, så siger vi, at hvis nu lysstrålerne de fortsætter deres linje igennem, uden at linsen var der, fortsætter tilbage, så vil de sammensat i et brandpunkt, som ligger før linsen. Så man kan sige, at en samlet linse har et brandpunkt efter linsen, og en spredelinse har et brandpunkt før linsen.